dygtig til en lidt hurtig takeaway-mad, men hvor vi kan meget mere end det. Nu kan du også få din dagligvarer leveret lige til døren. Så skal du ikke bare en finger. Du bare slap af. Slap lidt af. Smid benene op, fordi I dag er en sofadag. Slap lidt af. lav en god kop kaffe. I dag er en sofadag. Slap lidt af. Smid benene op, fordi I dag er en sofadag. Slap lidt af. sæt noget porno op på fjerneren. I dag er en sofadag. I dag den bliver god, for jeg skal tage den med ro i et sofa-niveau. Jo, så du kan dele med tro, at denne lille bitte sofa, den har plads til to. Jo, så jeg er en down slacker. Jeg ligger hele dagen i min sofa, der hvor jeg snakker. En provinciel rapper, en lille backpacker. Jeg er lige så ikonisk som en dans fra Mick Jagger. Bruger hele dagen på at pante mine flasker. Sidder hele dagen med min laptop som en hacker og skriver profetierne ned på mine taster. Men ro på nu, for der er der intet der haster. Nej, jeg gider ikke med på cykeltur, gider ikke det pis. Jeg skal lige have en lur. Nej, jeg gider ikke pusse dine ruder. Jeg skal lige teste samtlige af mine sofapuder. Slap lidt af. Smid benene op, fordi I dag er en sofadag. Slap lidt af. lav en god kop kaffe. I dag er en sofadag. Slap lidt af. Smid benene op, fordi I dag er en sofadag. Slap lidt af. sæt noget porno op på fjerneren. I dag er en sofadag. Slap lidt af. Ruller en fed i højre hånd og venstre fyldes med Otello-kage. Hey, stop din klage. Jeg falder helt ned i min ånd og glemmer ting, hvor jeg har bæret af. Har brug for tv-luksusfælden, som jeg ikke får nok af. En lille kold i hånden og lidt stillet til at gokke af. Har brug for cigaretter og noget humor, du får chok af. Jeg laver mad hver dag, men det bliver man sgu ikke kok af. Endnu en god dag. Min sofa kunne have soltag med varmen fra den danske sommer lige til mit behag. Jo, endnu en god smag for vold, det må jeg vedtage. Og tygen den er kold, og det bliver oversat til hjerteslag. Når turen på tynden kunne betragtes som en ferie, mens jeg doven klikker next episode på Netflix-serien. En booster i kæften kunne blive set som mand på prærien. Jeg spiller højt musik, så hen for oven, kan lære det. Ved du, jeg synes faktisk bare, at vi skal tage en sofa-dag i dag. Ja, det gider jeg sgu også gerne. Ja, det vil ikke være ret nice. Skal vi vogte den? Jeg synes, vi skal vogte den. Fuck this way. Vogte. Slap lidt af. Smid benene op, fordi I dag er en sofadag. Slap lidt af. lav en god kop kaffe. I dag er en sofadag. Slap lidt af. Smid benene op, fordi I dag er en sofadag. Slap lidt af. sæt noget porno op på fjerneren. I dag er en sofadag.